Hella, hvad gør vi her? Altså... Gud, nej, det virker endnu det gamle skidt. Altså, der er jo et ordsprog, der hedder, at man selv en gang imellem må tage en bid af lort. Pip, pip. Og alt muligt andet. De skal... Jo, nej, men jeg tænker bare på, at vi bliver nødt til at lade være med at springe det første led over. Op til Jørgen E. og få forlænget penissen, fordi ellers gider jeg sgu ikke rigtig have noget med dig at gøre. Så havde han jo sagt, at det er jo ikke størrelsen, det kommer ind over, og jeg kan så meget andet og så videre. Ikke? Så havde han jo flygtet fra det der. Jeg tror godt, den kan reddes. Det kan du overveje. Men altså, det er absolut... Hvad er nu det for noget? Det er ikke af dig, du er der. Jamen, jeg kom til at se den der... Det var mig, der prøvede at presse nogle tårer, og jeg skal lære ham, hvordan man gør, for det er en muskel, man aktiverer ned i halsen. Det er faktisk nemt. Sådan så den er blå, ligesom Viagra-pillerne, og så, hvor ved jeg det fra, det ved jeg. Og så kalder man den boner, eller kalder den et eller andet med V. Skal der ikke relativt meget til, og altså, virker det ikke ligesom på nogen bedre end på nogle andre, og sådan det ved jeg ikke. Altså, det er noget med svulmelægerne, jeg ved det ikke. Altså. I siger alle sammen, I ikke ved det, og det er garanteret løgn. Altså... Fordi det bliver, altså, så er der et liderligt... Ja, det er en skævvridning, fordi så er der et liderligt hold, og så er der nogen, der bare er almindelig fulde, og man ved jo godt, hvordan de bliver, ikke? Jamen, de bliver vel også. Jamen, de bliver også liderlige, de kan bare ikke gennemføre noget som helst. Ja. Men man kan ikke vinde, hvis man har fedtet hår. Skal vi ikke blive enige om det? Tak for alle spørgsmål, og tak til jer tre. Det har været en absolut fornøjelse. Uffe Burkhardt, Hella Juf og Asger Aumund.